jeg lagde mærke til med det samme, jeg kom ind, det var, hvordan folk iværksætterne sad og arbejdede. Og så samtidig så foregik der en workshop, og det tænker jeg, den der blanding af både nogen, der lærer noget, og nogen, der også lærer noget ved at arbejde, den blev jeg inspireret af. Det er jo dual career, og tænker det meget bredt, at man både skal være studerende, det er selvfølgelig vores kerneopgave, og så skal man kunne gøre noget ved siden af, altså dyrke eliteidræt, det har vi en lang tradition for, og nu arbejder vi meget med, at der også er rum for iværksættere. Og det er ikke fordi, vi skal gøre en hel masse med det, det er ikke vores kerneopgave, men vi skal skabe rammerne, dyrke forskning ved siden af studierne.